Hej Frederik. Hej, hej. Og velkommen til Smag på P3. Ja, tak skal du have. Først og fremmest, Frederik, hvad synes du om nummeret her? Jeg synes jo nummeret. Jeg synes faktisk, det er meget sjovt. Jeg synes, det er meget godt beat, men selvfølgelig er det lidt mærkeligt at gå og høre en sang, hvor der bliver sang fedderlejen hele tiden. Men altså, jeg synes sgu, sangen er meget fed, men selvfølgelig også lidt underligt. Sådan en sang, der bliver sunget om min eget navn, men jeg synes den er meget fed. Okay, er det sådan, så du rent faktisk har den på din egen iPod? Jeg har den faktisk på min egen iPhone, ja, men jeg synes, det er lidt mærkeligt. Nu har jeg gået rundt nogle gange, og du ved, den bliver spillet nogle ting, og også fordi de siger efternavnet hele tiden, så det er sådan lidt, man skal lige vente til, at folk står sådan og kigger på en, og man får sådan nogle sjove reaktioner, men jeg synes, det er meget sjovt. Ja, men har du egentlig nogensinde mødt Kit, der har lavet nummeret her? Nej, jeg har aldrig mødt ham, men efter sangen kom ud, så han faktisk skrevet til mig, også på Facebook, og spurgte, hvad jeg synes om nummeret, og han virker super flink også, ligesom han går lidt op i, om man kan lide nummeret, og ikke bare sender et nummer ud. Det synes jeg egentlig er meget fedt. Så jamen, på en eller anden tidspunkt skal jeg møde manden, som synger Fedderlejen hele tiden. Ja, det ville sgu da være på sin plads. Nå, ja, okay, men altså, han synger jo i nummeret her, at Fedderlife, som er et liv, som har navn efter dig, er et liv, der er lige med stærkt overforbrug, uden at tænke over konsekvenserne af det her overforbrug. Altså, passer det på dit liv, Frederik? Altså, jeg ved ikke, om det helt passer på mit liv. Jo, jeg har da helt klart brugt for mange penge. Det har jeg da også. Selvfølgelig har jeg det, men jeg vil sige, jeg tror, jeg er meget spontan. Det passer i hvert fald meget godt på mit liv, at jeg gør ting måske uden sådan 100% at tænke over dagen efter. Og det går sådan jo meget, altså, netop det der med, at man hygger sig, og måske glemmer man, at der kommer så også en mand. Altså, jeg vil sige, på mange punkter er den rigtige. Jeg har givet den godt gas og hygget mig, og måske ikke helt tænkt om, men altså, sådan er det jo. Man er ung og lever i en vild verden, og nogle gange så glemmer man, at ja, der kommer også et liv senere. Ja, og han siger på et tidspunkt i sangen, at nu har Kit snart overhalet Fedderlejen. Har han det? Gør han det? Ja, det ville være lidt ærgerligt, så er jeg nødt til at lave en sang om ham, hvis det går så langt, at jeg bliver overhalet af ham. Jeg vil gerne have den der titel der. Nej, altså, jeg ved ikke. Nu kender jeg ham som sagt ikke, men jamen, jeg har helt klart i mine unge dage givet den godt gas. Det skal jeg da ikke lige skyde på, og hvis han overhaler mig, så har han i hvert fald hygget sig, det er jeg ret sikker på. Og hvis han overhaler dig, kan man forvente, at der så kommer en sang fra dig, Frederik? Er du musikalsk? Jeg har altid fået at vide, at lov mig en ting, ligegyldigt hvad du stiller op i, er reality-tv og programmer, og dit at ikke gå til sangkarrieren. Det har jeg lovet alle folk, og de er stadig efter mig og siger, ikke gå efter sang. Men jeg har altid sagt, at jeg godt kunne tænke mig at lave en sang, som blev spillet meget, Ja, nu er det ikke mig selv, der synger den, men nu kan jeg se, at det var en af de mest downloadede på iTunes, så nu er jeg kommet lidt ind i musikbranchen uden at synge selv. Ah, okay. Ja. Jamen, nu er det ude, ikke også? Det kan være, der sidder nogle musikproducer derude og tænker, det kunne være fedt. Frederik, ja, jeg tror, jeg holder mig væk fra sang. Frederik, tusind tak, fordi du lige havde tid til at være med i Smag på P3. Det var så lidt. Og så pøj, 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 pøj på iTunes.